پاکستان کے ایک بزرگ تھے، بہت بڑے عالم دین، تو وہ تقریر فرما رہے تھے. انہوں نے بتایا کہ انہوں نے بہت بڑے جلسوں میں تقریر کی ہے. تو ایک دفعہ کسی جگہ ان کو بلایا گیا. جب وہ وہاں گئے تو تقریر کے دوران، ان کی بات چیت کے دوران، وہ سننے والے کہنے لگے یہ قہوہ پیے، پیر صاحب یہ قہوہ پیے. تو انہوں نے سمجھا شاید ان کا رواج ہے، انہوں نے پی لیا. وہ بار بار ان کو کہیں قہوہ پیے، تو وہ بڑے حیران ہوئے کہ میری بات روک دیتے ہیں، تو آپ کیا کروں. انہوں نے پوچھا، جب پھر ایک آدمی نے کہا پیر صاحب یہ قہوہ پیے. انہوں نے کہا بھائی آپ لوگوں کو میری سمجھ آتی ہے کہ نہیں؟ تو اس شخص نے کہا کہ پیر صاحب آپ بولتے رہیں، ہمیں سمجھ آئے یا نہ آئے، ثواب ملتا رہتا ہے. تو اب یہ مسئلہ ہے کہ اب جو ہمارے نوجوان جو بیٹھے ہوئے ہیں بچے، ان کو یہ پنجابی اور اردو میں اتنی زیادہ سمجھ نہیں آتی، اس لیے ان کے لیے ڈینش میں خطاب ہوگا. کوپن ہیگن سے ہمارے معزز مہمان تشریف لائے ہوئے ہیں شیخ طارق محمد امین نقشبندی صاحب، وہ ڈینش میں خطاب فرمائیں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن عید میلاد النبی، علماء اہل سنت زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ورفعنا لك ذكرك صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. واجب الاحترام استاد القراء امام حسن رضا دامت برکاتہم العالیہ، امام علیہ مدنی مسجد ویستقو کمہاؤں کھیا پوضا پان اونگے ویلتھا اون سے مسکیس مسلیمس کے اونگتاں مینے پوضا فویستقو مسکی کمہاؤں اوہوس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالی سین aufhol tale voran i ære for profeten sallallahu alaihi wasallam, at warafa'na laka dhikrak, at o elskede profet, for din skyld har vi ophøjet din ihukommelse. Mennesker udfører alting for Allah subhanahu wa ta'alas skyld, fordi mennesker er nødt til det. Vi er Allahs skabelse. Allah tabaraka wa ta'ala er vores skaber. Vi tilbeder ham. Alle vores handlinger er for Allahs skyld. Allah er skaberen. Allah har ikke brug for at udføre noget som helst for nogens skyld. Når han siger til profeten sallallahu alaihi wasallam, at for din skyld har jeg ophøjet din ihukommelse, så viser det hans nåde og hans kærlighed til profeten sallallahu alaihi wasallam. Uden tvivl er Allah subhanahu wa ta'ala den eneste ene, skaberen, den eneste, som det tilkommer, at vi tilbeder.
For når vi siger La ilaha illallah, så betyder det, at der er ingen Gud undtagen Allah. Det er Allahs nåde, at han har skabt os, at han har gjort os en del af menneskene, den bedste skabelse, og iblandt menneskene, at han har gjort os fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummah. Og det er også derfor, at vi sidder her i dag, fordi vi er muslimer, fordi profeten sallallahu alaihi wasallam har lært os Allah subhanahu wa ta'ala at kende. Og profeten sallallahu alaihi wasallam siger, som det kommer i autentiske beretninger, at man lam yashkurin nas, lam yashkurillah, at den som ikke er mennesket taknemmelig, er heller ikke Allah subhanahu wa ta'ala taknemmelig. Allah subhanahu wa ta'ala sender menneskene på jorden, men han sender menneskene igennem andre mennesker, nemlig dem vi husker som forældre. Og fordi de er skyldige, at vi kommer på jorden, så siger Allah subhanahu wa ta'ala, at de skal respektere dem til den grad, at det ikke engang er tilladt for jer at sige til dem, uanset hvor meget I skulle være irriteret. Profeten sallallahu alaihi wasallam blev spurgt, Ja Rasulallah, selv hvis forældrene er uretfærdige, og han sagde 3 gange, selv hvis forældrene er uretfærdige, selv hvis forældrene er uretfærdige, selv hvis forældrene er uretfærdige, er det ikke tilladt for nogen som helst mennesker at sige foran deres forældre. Hvorfor er det sådan? Fordi forældrene er skyldige, at vi er på jorden. Derfor er vi blevet forpligtet til, at vi ærer, at vi respekterer, at vi passer på vores forældre. Hvad så med profeten sallallahu alaihi wasallam, som ikke er skyldig, at vi er på jorden, men som er skyldig, at vi har iman, at vi kender Allah subhanahu wa ta'ala, at vi er i stand til at gøre dua til Allah subhanahu wa ta'ala, at tilbede ham. Til hvilken grad burde vi så respektere profeten sallallahu alaihi wasallam? At Allah subhanahu wa ta'ala befaler os, at vi tænker på nogen. Det er også hans nåde, at skaberen tillader os, at vi tænker på nogen andre end skaberen. Hvis det skulle være shirk betyder, at man samler en anden i noget, som kun en har ret til. Hvis det kun var Allah subhanahu wa ta'alas ret, at man tænkte på ham, så vil han aldrig nogensinde i sin bog sige, at tænk på Ibrahim a.s., tænk på Ismail a.s., tænk på Musa a.s. Han vil ikke fortælle os historier om profeterne, så vil han sige, tænk kun på mig. Så det, at man tænker på nogen, er ikke i modstrid med, at man tænker på Allah subhanahu wa ta'ala. For hver person har han befalet os, hvor meget vi skal tænke på dem, hvor meget vi skal tænke på vores forældre, hvor meget vi skal tænke på andre mennesker, hvor meget vi skal tænke på vores naboer. Det kommer i beretninger omkring det, at en person sover mæt, og hans nabo sover sulten. Den slags beretninger har I hørt, at man skal tænke på dem. Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os, at vi skal tænke på andre mennesker, at vi skal være taknemmelige. Når det kommer til profeten sallallahu alaihi wasallam, hvor meget skal man ihukomme Allahs profet? Nogle mennesker kan tænke sig, at det kan være, at man kan komme til at tænke på nogen så meget, at det skulle blive shirk. Det kan det aldrig nogensinde blive. For hvis det var shirk at tænke på nogen, så vil det også være shirk at tænke på nogen 1 minut, 2 minutter. Det bliver ikke shirk af, at man tænker på nogen mere eller mindre, men i det hele taget, at man tænker på nogen andre end Allah subhanahu wa ta'ala, for der har man tænkt på nogen, som ikke er Allah. Når han siger, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, at vi har ophøjet din rang, vi har ophøjet din status, din ihukommelse, så er spørgsmålet, ja Allah, hvordan har du ophøjet profeten sallallahu alaihi wasallams omtale? Nogle mennesker tænker, at det må være fordi Allah har givet ham Koranen, og Allah har udvalgt ham og sagt, her er Koranen til dig. Allah kunne have udvalgt en hver anden, men fordi han nu har udvalgt profeten sallallahu alaihi wasallam, og han gav os Koranen, og han gik igen, det viser, at Allah har ophøjet ham. Sådan tænker muslimer ikke. Profeten sallallahu alaihi wasallam blev spurgt. Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, en af profeten sallallahu alaihi wasallams ledsagere, sahaber, beretter,
at Jibril alaihi salam kom ned til profeten sallallahu alaihi wasallam og sagde: Inna rabbi wa rabbaka yaqulu laka. O elskede profet, min herre og din herre siger til dig, han spørger dig, at kayfa rafa'tu dhikraka, at hvordan har jeg ophøjet din ihukommelse? Ved du det? Det er Allahs egne ord. Allah siger, jeg har ophøjet dig. Jeg har ophøjet din ihukommelse for din skyld. Når jeg nu har gjort det for din skyld, o elskede profet, ved du så også, hvordan jeg har gjort det? Ved du, hvad det betyder? Profeten sallallahu alaihi wasallam svarede: Allahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ved bedst. Jibril alaihi salam sagde, at Allah subhanahu wa ta'ala siger: Idha dhukirta ma'i, at når en, o elskede profet, jeg bliver ihukommet, nogen tænker på mig, så vil de tænke på dig. Når en nogen husker mig, så vil de huske dig. Når en nogen omtaler mig, vil de omtale dig. Subhanallah, prøv at tænke på skaberen, den evige, den ubegrænsede, som alle mennesker altid er forpligtet til at tænke på. Kan der være et øjeblik, hvor en muslim er fritaget for at tænke på sin herre? Kan der være et øjeblik, et sekund, hvor en muslim ikke skal tænke på Allah subhanahu wa ta'ala? Det kan der aldrig nogensinde være. Og Allah subhanahu wa ta'ala siger, at når nogen tænker på mig, så har jeg gjort sådan, at de også skal tænke på dig. Hvilken ophøjelse! Der er ikke nogen, der giver andre sin egen status. Hvis der er en konge, han skal belønne nogen, så kan han gøre ham minister. Han kan give ham en del af sin ejendom. Han kan give ham en masse penge. Han kan give ham en masse tjenere. Har I også set en konge, som giver ham alt det, han selv har? Allah subhanahu wa ta'ala siger, at mig skal de tænke på. Jeg er deres skaber. En hver, der tænker på mig, skal også tænke på dig nu, før jeg accepterer det. Sayyiduna ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, profeten sallallahu alaihi wasallams fætter fra Ahlul Bayt, en ophøjet sahabi, som har skrevet tafsir til Koranen. Han siger i sin tafsir, sin forklaring til dette vers. Og det er en sahabi, som har forklaret den her vers. Det er ikke en mufassir fra i dag. Det er ikke en nulevende lært. En fra 500 år siden. Det er profeten sallallahu alaihi wasallams ledsager, hans sahabi fra Ahlul Bayt, som siger dette. Omkring dette vers, at yaqulu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala har sagt til ham i verset: La dhukirtu illa dhukirta ma'i fil adani wal iqama wat tashahudi wa yawm al jum'ati ala al manabir wa yawm al fitri wa yawm al adha wa ayyam al tashriq wa yawm arafa wa 'inda al jimar wa 'inda al safa wal marwa wa fi khutbat al nikah wa fi mashariq al ardi wa magharibiha. At dette vers betyder, at Allah subhanahu wa ta'ala siger, at når nogen tænker på dig, o elskede profet, så skal, når nogen tænker på mig, så skal de tænke på dig. Hvis de skal bede bønnen, og de skal sige adhan før bønnen, så bliver deres adhan ikke accepteret, før de ihukommer dig. Når de siger ashhadu an la ilaha illallah, så skal de også sige ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Når de siger iqama, skal de huske dig. Når de beder bønnen til mig, den mest ophøjede tilbedelseshandling, og de skal til at afslutte bønnen, hvis de vil have, at jeg accepterer bønnen, og de siger at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat, o Allah, al lovprisning tilkommer dig, al goder tilkommer dig, så sætter jeg dem til at sige assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakat, at husk min profet og send salam på ham. Når de mødes om fredagen, jeg har befalet dem, at de skal forlade alt hvad de har og komme i min moské om fredagen, og når de kommer og sætter sig i moskéen, så vil du blive lovpris på talerstolene. Når de kommer til Eid-bønnen, den lille Eid, den store Eid, så vil de ihukomme dig sammen med mig. Jeg har befalet dem at gøre hajj, og i hajj er din ihukommelse blevet obligatorisk for dem. Om de stiller for Safa-bjerget, eller om de går ind på Marwa-bjerget, så vil de tænke på mig såvel som dig. Når to muslimer skal gifte sig, så skal de gifte sig i mit navn, og når de nævner mit navn, så vil de også nævne dit navn, o elskede profet. Om de er på jordens øst, eller om de er på jordens vest, hvis de ønsker at kalde på mig, så skal de også tænke på dig. Det er sahabi, der beretter det her. Og det er ikke et spørgsmål om, man er uenig med det her. Det er sådan, verset skal forstås, fordi det er profeten sallallahu alaihi wasallam, der har givet ham den her viden. Og han fortsætter: Walau anna rajulan abadallaha jalla thana'uhu. Hvis en person, han tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala, han erklærer sig selv en tilbeder af Allah subhanahu wa ta'ala, han lovpriser ham, han beder
han udfører hajj, han gør alting. وَصَدَّقَ بِالْجَنَّةِ وَالنَّارِ وَكُلِّ شَيْءٍ. Og han tror på helvede, han tror på paradis, han tror på alt, hvad der skal tros på. Han tror på profeterne, han tror på Koranen, han tror på, at man skal gøre tabligh, han tror på, at man skal skrive bøger, han tror på, at man skal fortælle andre om, hvad islam er. Han tror på alt det, som du er kommet med, o elskede profet. وَلَمْ يَشْهَدْ أَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولُ اللَّهِ sallallahu alaihi wasallam. Men han tror ikke på dig. Han tror på alt, hvad der kan tros på. Men o elskede, han tror ikke på dig. Lam yantafir bi shay'in wa kana kafira. Intet vil kunne hjælpe ham, og han forbliver vantro og kafir. Prøv at tænk, hvor stor en ære Allah subhanahu wa ta'ala har givet profeten sallallahu alaihi wasallam, at i dag så står trosbekendelsen foran os. Hvis man skal være muslim, så skal man recitere den her sætning: La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Den, som skal træde ind i paradis, han skal sige det her. Han skal tro på det her. Og den første halvdel, den forstår man. Vi er skabelse, og vi tænker på vores skaber. La ilaha illallah, det er skabelsens kald til deres skaber. Det er det, en person, som er skabt, siger til sin skaber og sin Gud. La ilaha illallah. Og den næste halvdel, det er, hvor der farna laka dhikrak, Muhammadur Rasulullah, at det står over vores hoveder, og vi gør sajda til Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, Ya Ali, Ahmad Mustafa, Marhaba, Marhaba, Ahmad Mustafa, Marhaba, Marhaba, Ahmad Mustafa, Marhaba, Marhaba. Så det viser os, at et hvert spørgsmål om man kan komme til at tænke for meget på profeten sallallahu alaihi wasallam, det slutter her. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala siger, at hvis nogen skal tænke på mig, skal de også tænke på dig, o elskede profet. Hvad nu hvis nogen siger la ilaha illallah? Jeg standser her. Jeg siger kun la ilaha illallah, og jeg bliver ved med at sige la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala siger, at der var mange, der sagde la ilaha illallah. Jeg sendte dig ned på jorden, så de også kunne sige Muhammadur Rasulullah. Jøder tror også på Allah. Kristne tror også på Gud. Der er mange mennesker, som derude, hvis du spørger dem, tror du på Gud? Ja, det gør jeg. Tror du på Gud? Ja, det gør jeg. Hvorfor siger vi, at de ikke kommer i paradis? Du må godt tro på Gud, men hvis du skal i paradis, så skal du også tro på profeten sallallahu alaihi wasallam. Og det er, hvad der farna laka dhikrak. At man kan ikke komme ind i paradis uden profeten sallallahu alaihi wasallam. Det kommer i beretninger. Alle menneskene herinde kender de beretninger. Profeten sallallahu alaihi wasallam så en mand. Han bad bønnen, og efter at have bedt bønnen, så gjorde han dua til Allah subhanahu wa ta'ala. Og så skulle han til at gå. Profeten sallallahu alaihi wasallam kaldte på ham. Kom herover. Nu skal jeg lære dig, hvordan man beder bønnen. Når du har bedt bønnen, så skal du lovprise Allah subhanahu wa ta'ala. Når du har lovprist Allah subhanahu wa ta'ala, så skal du sende salawat på mig. Og når du har lovprist mig, og ihukommet mig, og sendt velsignelser på mig, der skal du spørge Allah subhanahu wa ta'ala om noget. Der skal du gøre dua til ham, så vil han acceptere din dua. Han bad bønnen, han gjorde dua. Hvad manglede han? Han manglede at tænke på Allahs profet sallallahu alaihi wasallam. Den, som har givet ham bønnen. Den, som bønnen er en gave til. I dag nævner folk bønnen i stor stil. As-salah, as-salah. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, at der kommer en masse mennesker, det vil bede en masse salah, det vil recitere Koranen, men de glemmer en ting, at Allah subhanahu wa ta'ala gav ikke bønnen til folket bare sådan. Han sendte ikke Jibril alaihi salam ned med bønnen. Han kaldte på sin profet sallallahu alaihi wasallam på Arsh, og da han var et sted, hvor kun Allah var, og profeten sallallahu alaihi wasallam var, så gav han ham bønnen i gave her. Det er din gave. Det er profetens gave. Når vi skal bruge den, så skal vi også tænke på ham. Vi prøver at gøre dua til Allah subhanahu wa ta'ala. Mufassirin har berettet hadith, at når en person gør dua er det menneskets forbindelse til Allah subhanahu wa ta'ala. Hvor en person er, han kan gøre dua til Allah subhanahu wa ta'ala. Det er muslimernes ære, at vores konge er altid til stede. Allah subhanahu wa ta'ala er tættere på os, end vi er på ham. Han siger, وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Jeg er tættere på mennesket, end dets eget halspulsår. Mennesket kan ikke finde Gud. Allah subhanahu wa ta'ala siger, jeg er sammen med dig, hvor end du er. Du kan kalde på mig. Jeg vil høre, hvad du siger. Men samtidig fortæller profeten sallallahu alaihi wasallam os, at når en person anvender det her middel, det kommer i hadith, at det er en muslims stærkeste redskab, det er dua. At han kan kalde på skaberen.
Allah subhanahu wa ta'ala har skrevet skæbnen. En dua kan selv ændre skæbnen. Vi kan ikke ændre skæbnen, men Allah subhanahu wa ta'ala kan ændre skæbnen. Hvis vi kalder på ham og accepterer vores dua, så kan skæbnen blive lavet om. Men hvad så, når en person gør dua? Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, at når en person gør dua, så standser hans dua mellem jorden og himlene, indtil han ikke siger, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, så fortsætter han ikke op. Sallallahu alaihi wasallam. Så en sådan dua, som heller ikke når op til Allah subhanahu wa ta'ala, for en profeten sallallahu alaihi wasallam er nævnt, viser det ikke profeten sallallahu alaihi wasallams omtale i hukommelse. Hvornår skal man ikke tænke på ham? Hvornår kan det blive for meget at tænke på ham? Det kan det, når man ikke har lyst til at gøre dua til Allah. Det kan det, når man ikke har lyst til at bede. Hvis man er bange for, at man kommer til at lovprise profeten sallallahu alaihi wasallam for meget, så må man holde op med at bede bønnen. Tænk, hvis man beder for mange bønner, så sender man for meget salam på ham. Tænk, hvis man siger for meget adhan, så husker man ham for meget. Tænk, profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, at alting bliver renset af noget. Hjertet renses af Allahs zikr. Allah subhanahu wa ta'ala har sagt i Koranen, at I hukommer mig i stor stil. Når I glemmer det, og I kommer i tanke om det, så I hukommer mig. Det er obligatorisk for en muslim altid at tænke på Allah subhanahu wa ta'ala. Profeten sallallahu alaihi wasallam har fortalt, at afdalu dhikri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Så en person, der bruger al sin tid på at sige la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, er han på rette vej, eller er han på omvej? Er han på vej til paradis, eller er han på vej til helvede? Sandelig er han på vej til paradis. Han renser sit hjerte. I hukommer han ikke Allah subhanahu wa ta'alas profet? Sandhed gør han det, og det er det, varafa'na laka dhikrak betyder. Sådan fortæller en muslim, hvad varafa'na laka dhikrak betyder. Ikke blot, at Allah sagde her i Koranen, han sagde, værsgo, nu går jeg min vej. Det er sådan, vantro siger. Det er sådan, dem som ikke troede på ham siger. Allah subhanahu wa ta'ala siger, at varafa'na laka dhikrak betyder det her. At tænk på mig, og tænk på min elskede profet, sallallahu alaihi wasallam. Er det ikke tilstrækkeligt, at Allah subhanahu wa ta'ala siger i Koranen, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, at Allah subhanahu wa ta'ala og alle hans engle, de sender velsignelser på profeten sallallahu alaihi wasallam. Englene er fejlfri skabelser, som er blevet skabt en masse engle, som kun er skabt for at lovprise profeten sallallahu alaihi wasallam. Og der er så mange engle, at kun Allah subhanahu wa ta'ala kender antallet af dem. Ingen af os kender antallet. Det er så stort et antal, milliarder gange større end menneskene til sammen. Og de alle sammen er i gang med at lovprise profeten sallallahu alaihi wasallam. Hvad så, hvis der sidder 100 mennesker her, bliver det for meget? Kommer de til at tænke for meget på ham? Vi sover, englene sover ikke. Vi taler med andre, englene taler ikke. Vi spiser, englene spiser ikke. Alt den tid, hvor vi laver andre ting, selv det er englene i gang med at lovprise profeten sallallahu alaihi wasallam. Om det er morgen eller om det er nat, når vi bliver færdige her, så går vi vores vej. Men selv det er englene i gang med at lovprise profeten sallallahu alaihi wasallam. Og hvis alle englene, de ikke var der længere, alting uddøde, alting blev tilintetgjort, hvad så? Allah subhanahu wa ta'ala siger, Inna Allah, sandelig, Allah sender velsignelser. Allah vil altid være til stede. Allah vil altid eksistere. Han har altid eksisteret. Han er uskabt, han er ubegrænset og evig. Allah subhanahu wa ta'ala siger, jeg sender velsignelser på ham. Hvad er der så tilbage? Hvem kan så komme til at lovprise profeten sallallahu alaihi wasallam for meget? Så det er betydningen af dette vers, som jeg reciterede, hvor der farna laka dhikrak. Alting i skabelsen er blevet befalet at tænke på profeten sallallahu alaihi wasallam. Og alle de profeter, der kom ned på jorden, de kom også med dette budskab. At tænke på Allah, og de tænke på profeten sallallahu alaihi wasallam. Det kommer i Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala siger, nu kommer jeg til det andet Koranvers. Surah Al-A'raf, eller Surah Al-Imran, vers nummer 81. Allah subhanahu wa ta'ala siger, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ. I hukom, o elskede profet, tænk tilbage på den gang, Allah subhanahu wa ta'ala samlede alle profeterne. Der er tale om en gang for lang tid siden. I dag sidder vi her. Vi er kommet fra København. Nogle er kommet fra Aarhus. Nogle boede her, og vi er samlet her. Men før vi kom hertil, levede vi et andet sted. Hver især har vi også levet i vores mors maver. Alamul Arham. Før vi kom dertil, levede vi et andet sted. Alamul Arwah.
som Allah subhanahu wa ta'ala fortæller i Koranen. Det sted, hvor Allah talte til os og spurgte, Alastu bi rabbikum, er ikke jeres herre? Og vi alle sammen svarede, Qalu bala, jo, ja Allah, du er vores herre. Vi har levet i en anden verden. Vi er meget gamle mennesker. Det er kun på jorden, at vi har været i 20 år, i 30 år. Men vores liv er flere millioner år gammelt. Dengang i den verden, der berettes det i Koranen, Surah Al-Imran, vers nummer 81, at Allah subhanahu wa ta'ala, han samlede profeterne, Mithaqan nabiyyin, og han tog et løfte fra dem. Spørgsmålet er, før jeg går videre, at det var dengang, i Alam al-Arwah, det her det dunia. Jamen, nogle mennesker tænker, at profeten sallallahu alaihi wasallam, han blev jo profet efter 40 år. Hvad var det for en profet, Allah subhanahu wa ta'ala kaldte på? Hvis profeterne først bliver valgt på jorden, hvilke profeter er dem, som Allah subhanahu wa ta'ala kaldte på i Alam al-Arwah, at profeter kom herover? Det viser, at profeterne bliver ikke profeter, når de kommer på jorden. Allah subhanahu wa ta'ala har skabt dem for at være profeter. Der er 2 slags skabelser. Der er profeter, og der er almindelige mennesker. Og det er allerede defineret i Alam al-Arwah. Derfor en sahabi, Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, han beretter i en sahih hadith, Imam Tirmizi og andre har nævnt denne hadith, at profeten sallallahu alaihi wasallam blev spurgt, Qalu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Mata wajabat lakan nubuwa. Hvornår fik du profetværdigheden? I en anden beretning kommer der, Mata kunta nabiyya. Hvornår blev du profet, o elskede? Hvornår gav Allah subhanahu wa ta'ala dig denne profetværdighed? Profeten sallallahu alaihi wasallam skulle have svaret, har du ikke set, for 2 år siden, så sagde jeg var profet, hele verden er gået amok. Der er blevet så meget ballade, alle ved det, du var selv til stede. Spørger du mig nu, hvornår jeg blev profet? Det er 2 år siden. Nej, Allahs profet sagde, Adamu bayna ruhi wal jasad. Jeg fik profetværdigheden, jeg var profet, selv dengang Adam alaihi salam ikke var blevet skabt endnu. Selv dengang hans stadie var mellem krop og sjæl, der var jeg Allahs profet. Og Adam alaihi salam er det første menneske på jorden i dunia, men ikke det første menneske, der blev skabt. Vi alle sammen blev skabt for lang tid siden. Selv de mennesker, der ikke er kommet på jorden endnu, de er blevet skabt, ellers ville de ikke være i Alam al-Arwah. Ellers kunne de ikke have bekræftet Allahs guddommelighed i Alam al-Arwah. De er skabt, men med Allahs vilje bliver de sendt ned i forskellige rækkefølger. Men fordi Adam alaihi salam var det første menneske, så brugte han ham som eksempel, at dengang der ikke var nogen på dunia endnu, selv dengang var jeg Allahs profet. Allah subhanahu wa ta'ala siger, at وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, at når jeg tog et løfte fra alle mine profeter. Først så var der et møde, der blev alle sammen kaldt, der var vi også med. Vi var til stede i en forsamling engang, hvor Allah subhanahu wa ta'ala talte til os. Så efter det møde var afsluttet, så holdt han et nyt møde. Og der kaldte han kun på profeterne. Det viser, at han delte menneskeheden op i 2 dele. Profeterne til en side, og alle andre mennesker til den anden side. Og der sagde han til dem, Lama a'daytukum min kitabin wa hikma, at når jeg sender jer ned på jorden, jeg giver jer bogen, jeg giver jer visdom, I er profeter, I bliver troet på, folk kommer hen til jer, og de underkaster jer, jeres navn skinner på himlen, folk overgiver sig selv, offrer deres liv for jeres skyld. Hvad så? Thumma ja'akum rasulum musaddiqul lima ma'akum. Så kommer min elskede profet, så sender jeg ham. Sender jeg Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, så sender jeg Muhammad sallallahu alaihi wasallam hen til jer. Hvad skal I gøre? La tu'minunna bihi wa la tansurunna. Så skal I forlade alt det I har, så skal I forlade det I gør og gå hen til ham og starte med at tro på ham. Så skal I gøre iman på ham, så skal I underkaste jer til ham. Til dags dato troede folk på jer, og de underkastede jer til jer. Nu er det jeres tur til at gå hen og underkaste jer til ham. Profeter kommer, så folk kan få iman. Nu kommer den profet, så I kan få øget jeres iman. I kan hjælpe ham. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han så en dag en sahabi, han var ved at recitere Taurat, den bog som Musa alaihi salam fik. Han kaldte på ham og spurgte, hvorfor læser du det her? Han sagde, ja Rasulullah, det er en bog med hidayah. Allah gav den til Musa alaihi salam. En nabis bog, derfor jeg læser den. Allah har sendt den. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, vid, hvis Musa alaihi salam levede lige nu, så vil han ikke have nogen som helst anden udvej, end at komme og tilslutte sig mig og læse Koranen. Så vil han også læse Koranen. Hvorfor læser du ikke Koranen og Taurat i stedet for? Det sagde profeten til ham.
Når Isa a.s. kommer ned på jorden, så læser han også Koran. Så fortæller han også om Koran. Men da han gik fra jorden, havde han sin egen bog. Når han kommer ned, så underviser han i profetens bog. Det viser, at han allerede fået undervisning i den, og han kender den også godt, når han kommer ned. Han kommer ikke ned og finder en imam. Kan du lige lære mig at læse lidt bare der? Nu skal jeg lære tafsir. Nu skal jeg finde den rette vej. Nu skal jeg prædike. Han kommer ned fra himlen og begynder at lede bønnen og læser Koranen i bønnen. Han kender allerede muslimernes bøn, når han kommer ned på jorden. Det viser profetværdigheden. Profeten sallallahu alaihi wa sallam status. Allah subhanahu wa ta'ala sagde dette og spurgte Qala aqrartum? Lover I mig dette? Wa akhadtum ala dhalikum isri? Sværger I troskab til dette og tilslutter af det, jeg siger? Det var betingelsen for, at de blev profeter, at de accepterede det her. Og de svarede, Qalu aqrarna, og Allah, vi accepterer dette. De fik profetværdigheden, fordi de accepterede, at de ville tro på profeten sallallahu alaihi wa sallam. Når profeterne har fået at vide, at de skal gå ned på jorden, og I skal kalde til islam, men en dag kommer min profet, og så skal I tilslutte jer ham. Han er også jeres profet. Han er også jeres imam. Derfor vi siger, at han er Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin, Imamul Anbiya. Ikke fordi vi har kærlighed, men fordi Allah har sagt det i Koranen. Og det viser, at først så samlede han alle menneskene, så skilte han nogen fra og lod profeterne være tilbage. Alle menneskene til en side, og profeterne til en side. Og så samlede han alle profeterne, og profeten sallallahu alaihi wasallam til en side, og alle profeterne til den anden side. Det viser hans ophøjethed over alle profeterne. Når han er alle profeternes imam, når han er alle profeternes leder, hvem skulle så være fri fra hans lederskab på jorden? Uanset hvem det er, alle profeterne gik og ventede på ham i deres tid. De gjorde dua til ham. Det berettes i Koranen. Flere profeters dua til Allah subhanahu wa ta'ala berettes, hvor de har ventet på profeten sallallahu alaihi wa sallam. Nu reciterer jeg ikke koranversene, ellers går der for lang tid. Men det berettes, at Ibrahim alaihi salam, Ismail alaihi salam, nu befalede, at de skulle bygge Kaaba. Efter de havde bygget Kaabatullah, Allahs hjem, så gjorde de dua til Allah, og Allah sendte de elskede profeten. Isa alaihi salam kom på jorden. Han fortalte, jeg er her. Folk så ham, og han viste de største mirakler. Han gjorde døde levende. Gik hen til en grav og slog på den, rejste op, og den døde hoppede ud af graven. Folk kom syge hen til ham, han rørte ved dem, og de gik hjem raske. Han tog jord op og lavede fugle og pustede på dem, og den blev til en fugl og fløj rundt i luften. Folk så dette og sagde, subhanallah, det må være Gud eller Guds søn. Det kan ikke være andet. Prøv at se, det er jo guddommelighed. Profeten sallallahu alaihi wasallam, profeten Isa alaihi salam sagde, jeg er ikke Gud. Inni abdullah, jeg er Allahs slave. Og ved I hvad? Min profet kommer også snart. Så skal I se ham, når han kommer, hvad han kan gøre. Alay takbir. Allahu Akbar. Risalat. Ya Rasulullah. Hadri. Ya Ali. Eid miladun nabi. Så alle profeterne har tænkt på profeten sallallahu alaihi wasallam. Det er derfor profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, Inni da'watu abi Ibrahim. Jeg er svaret på min far Ibrahim alaihi salams dua. Wa bisharatu Isa. Jeg er den, som Isa alaihi salam plejede at fortælle om. Jeg er kommet. Jeg er min mors drøm. Den drøm min mor så. Profeten er ikke kommet på jorden endnu. Hun ser en drøm. Efter det forlader hun jorden, og profeten er 6 år gammel. Senere i sit liv fortæller han, at engang så hun en drøm, og jeg er fortolkning af den. Hvis vi ved, hvad hendes drøm betød, så se her, det er mig, der står her. Det er den viden, som Allah subhanahu wa ta'ala gav ham. At selv sin mors drøm før han fødsel kender han, og han ved, hvad betydningen af den drøm er. Og han fortæller betydningen. Hvis vi tænker på, at alle disse mennesker, de kendte til profeten sallallahu alaihi wasallam, som det fortælles i Koranen, at yajidunahu maktuban indahum fi at-Tawrati wal Injil. I Tawrat var han nævnt. I Injil var han nævnt, siger Allah subhanahu wa ta'ala i surat Al-Araf, vers 157. Et andet sted kommer der, at da profeten sallallahu alaihi wasallam kom ned på jorden, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. De kendte ham, som de kendte deres børn. De kendte profeten sallallahu alaihi wasallam bedre end sig selv, har ulama skrevet, det betyder. Fordi man ved ikke om sig selv, hvornår man er født. Det er ens forældre, der har fortalt det. Man ved ikke, hvad man lavede de første 3 år. Man ved ikke helt, hvad man lavede de første 4 år. Men om ens barn ved man 100%, det er min søn. Man har set ham fra første dag.
anden dag, tredje dag, 1 år, 2 år, 3 år. Man kender hendes oprindelse. Allah subhanahu wa ta'ala siger, til den grad vidste de, at det er min profet. Hvor meget må der være nævnt i Taurat og Injil om profetens milad? Og det var den bog, profeterne kom og underviste i. Og det viser os, alle profeterne, de plejede at undervise om profetens milad. Om det er Taurat eller om det er Injil. Allah har sendt 4 bøger ned på jorden. Koran, Injil, Taurat og Zabur. Og alle disse bøger har alle profeterne undervist. Der kom en bog, og der kom tusindvis af profeter, der underviste i den bog. Så tusindvis af profeter har undervist i Taurat. Og hvad stod der i Taurat? Hele profetens milad var nævnt i Taurat. Tusindvis af profeter har undervist i Injil. Hvad stod der i Injil? Profeten sallallahu alaihi wasallams milad stod i Injil. Det viser, at Allah subhanahu wa ta'ala siden første dag på jorden har befalet folk at tænke på min profet, tænke på hans fødsel og vente på, at han kommer ned på jorden. Og det var der farna al-Qadikrak, at de kom med bøgerne for at finde vejen til Gud. Allah sagde, vent på min profet, han kommer. Hvor er vi ophøjet? Det er Allahs nåde, at vi lever i den tid, hvor profeten er kommet. Vi burde have meget mere travlt med at fortælle verden, at Allahs profet er kommet. For det er det milad der. Er det mere passende, at dengang profeten ikke var kommet, i tusindvis af år har de tænkt på Allahs profet, og vi er kommet i den tid, hvor profeten er kommet. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala utallige steder i Koranen siger, قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ, som der står derhenne på væggen, at ved Allahs profet er kommet. Rundt omkring i Koranen finder vi dette budskab. Var det ikke tilstrækkeligt, at profeten stod selv foran dem? Var han ikke selv i bevis på, at han er kommet? Allah sagde i Koranen, han er kommet. Og det milad betyder, at man erklærer, at Allahs profet er kommet. Åh, slaver af profeten sallallahu alaihi wasallam. Åh, I som ønsker nærhed til Allah subhanahu wa ta'ala. Ved, profeten er kommet. Hvis I ønsker at få forbundet jer selv med Allah, så kom ind til ham. Derfor fejrer vi profeten sallallahu alaihi wasallams komme. Vi kommer i moskéerne. Når profeten sallallahu alaihi wasallam kom, så begyndte folk at få forbindelse til Allah subhanahu wa ta'ala. Og derfor kommer vi i moskéerne. Det viser, at profetens milad forbinder folk med moskéerne. Der er ikke nogen, der tager på diskotek her. Det er en sådan rid, som bringer folk tæt på moskéerne. Er det forkert at bringe nogen tæt på moskéerne? Man kunne forstå, hvis folk de lavede milad, og de skulle gå på diskotek, de skulle ud og se film. Sådan gør de på Eid. Den dag der er Eid, i år var det nævnt i nyhederne, at i København så havde de skrevet rundt omkring på biograferne, der var sat sedler op, at det er muslimernes Eid nu. Pas på, der bliver ballade her, der bliver proppet med muslimer. Det stod på i nyhederne. Måske har nogen af jer læst det. Så meget er det kendt, at ikke muslimer ved, når muslimer holder Eid, så kommer de i biografen. Først og fremmest skulle man have travlt med at erklære Eid for haram. Man skulle have travlt med at få folk til at holde op med at udføre Eid. For den dag det er milad, er der ikke nogen, der tager i biografen, der kommer folk i moskéerne. Så pynter de Allahs hjem, og når der er Eid, så pynter de biograferne. Så bruger de alt deres penge i biograferne. Er det bedre at betale penge til diskoteker og biografer, eller er det bedre at pynte moskeen op? Det burde man også tænke på, når man siger, at det er forkert, at man samles for at tænke på Allah subhanahu wa ta'alas profet. Og Allah subhanahu wa ta'ala giver os sand kærlighed til profeten sallallahu alaihi wasallam. Lad os følge i hans vej. For profeten sallallahu alaihi wasallam er ikke kun kommet for, at vi skal tænke på ham. Nu ved vi, at han er kommet, men vi skal forny vores bånd til Allah subhanahu wa ta'ala, så når man sidder her og hvert år får mulighed for at tænke på, at Allahs profet er kommet, så er det fordi, man har mulighed for at genopfriske, forny sit forhold til profeten sallallahu alaihi wasallam og fortælle sig selv, hvem man tilhører, at man tilhører profeten sallallahu alaihi wasallams folk. Og om vi ikke kommer, og vi holder op med at fejre milad, der sker ikke noget, fordi Allah subhanahu wa ta'ala har ophøjet hans omtale, hvor der om I tænker på ham eller ikke, I kan bare lade være med det. Hvis ikke I vil i paradis, så lad med at tænke på ham. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, den sidste hadith, at den som glemmer at sende salawat på mig, han har glemt vejen til paradis. Han har glemt, hvordan man kommer i paradis. Det vil sige, hvis man ikke tænker på ham, så bare lad være. Du kommer alligevel på dommedagen, så kan du se, hvad for en billet du har med. Om du har billet med til paradis, eller om du har billet med til helvede, det bestemmer du selv. Folk har altid tænkt på profeten. De vil blive ved med at tænke på profeten. Der er kun én nyhed i verden. Det er profeten sallallahu alaihi wasallam. Før han kom, så sagde alle, han er på vej. Nu er han kommet. Nu siger alle, han er kommet. Og det er den eneste nyhed i universet. Subhanallah, माशाल्लाह सुभानअल्लाह अल्लाह ताला मौलाना के इल्म में, उम्र में
برکتیں عطا فرمائے آمین۔ اور ہمارے نوجوان اس سے سبق سیکھیں کہ وہ بھی اس طرح سیکھیں اور اپنے بچوں کو سکھائیں. ہمارا وقت گزر گیا ہے، ہم پورے لوگ اب نکارہ ہو گئے ہیں، تو اب آپ کی ڈیوٹی ہے، تو آپ سیکھیں اور سکھائیں. اور طارق صاحب اگر دوبارہ آپ کسی دن 1-2 ماہ بعد جوان بچوں کو، چھوٹے بچوں کو، صرف بچوں کو بلا کر مولانا صاحب کو انوائٹ کریں یہاں، تو ہم بھی آپ کا ساتھ دیں گے. ہم تو اس طرح کے پروگرام بنائیں اور سنائیں. اسی طرح آپ سب کو پتہ ہے کہ انگلینڈ میں اب لٹریچر جو ہے انگلش میں ہو گیا ہے، تو اور بچوں کو آسانی ہو گئی ہے اور سمجھ بھی آتی ہے اور ہر بات کا جواب بھی ہے. لیکن ہمیں نہ ڈانش آتی ہے، نہ ہمیں اپنی زبان میں مسائل کا پتہ ہے، تو بہت مشکل ہو جاتا ہے. نوجوانوں سے گزارش ہے کہ وہ سیکھیں.